Ja! Ja, jeg er lige vågnet, og klokken er 9, tror jeg. Jeg skal egentlig bare i skole, og det bliver jo mega fedt. Så skal vi have gang i noget kogevand. Så er jeg også blevet typen, som tager kosttilskud. Ja, jeg er en af dem. Kan jeg mærke forskel? Men nu gør jeg det. Jeg har købt dem. Så nu skal vi jo have noget morgenmad. Der er jeg også type, der er lidt doven. Jeg magter ikke engang lave æg om morgenen, så det bliver også bare skyr. Nå, jeg skal vist ikke i skole alligevel, har jeg lige fundet ud af. Fordi et eller andet, mit første modul var sådan et arbejde selv modul. Så jeg tror bare, jeg går i seng igen, faktisk. Det skulle lillebror, der cykler der. Jeg er lige vågnet igen. Nu skal jeg i skole, faktisk. Nu har jeg egentlig gjort mig klar til skole, så nu får jeg mig lige nogle rugbrødsmadder, inden jeg skal videre. Det er bare godt. Og så har jeg også taget min pakke med fra den 16. i min pakkalender, som jeg tænkte, vi lige kunne åbne sammen for at komme i julestemning. Det var en pizza. Jeg kan ikke lide pizza. Godmorgen. Godmorgen. Det er mig, der vlogger. Hvor længe kan en æblejuice holde sig, når den er åben? Nå, jamen vi ses senere jo, gutter. Det var Stig. Hun hjælper til med vores julepapirer. Griner den. Nu pakker de alt lort, og så er vi sgu on the road. Dagens mandtøj, må vi selvfølgelig ikke glemme. Jeg er på vej i skole nu. Jeg går derop. Jeg tror, vi skal spille volleyball, så det er sgu egentlig okay. Du ved godt, jeg er idiot. Det har du vist siden dag 1. Aldrig tænkt før jeg talte og dumpet til min eksamen. Du ved godt, jeg er idiot. Har det skrevet på panden. Du burde finde en anden. Du burde løbe som fanden. Det har jo vores lækre forfriskning her. Her er Sole, der skal til at have sådan en bolle. Tak for mad. Hvad skal vi nu, Janus? Vi skal lige have styr på nogle redskaber til vores opvisning. Behind the scenes. What's up, every guys? It's your boy. Jeg har lige fået fri, så nu skal jeg gå hjem, og så skal jeg hen og fejre min fætters, jeg tror han fylder noget af 20 års fødselsdag, så det bliver skide godt. Nu har jeg så spist måltid nummer 3. Eleverne skal til fællesgymnastik, så jeg skulle bare gå op i bøffen. Vi bare straffe noget jern. Jeg har fået besøg af Malte. Hvad skal du træne i dag, Malte? Jeg skal træne skuldre det meste af dagen. Ja. Skal jeg sige mere? Nej. Det er lige det bedste, jeg kan vlogge det her. Så blev jeg færdig hos min fætter og fik fået ham. Nu kører jeg lige hjem, og så bliver jeg hentet af Alfred Missekat her om lidt. Hola, amigos. Hola, señor. Hola, señorita. Nu rammer vi lige en Netto. Jeg har sgu ikke noget med derinde. Jeg tror, jeg har en idé til noget hurtigt. Så jeg det her. Hvad? Du kommer aldrig til træning, altså. Jeg står der. Ja. Det er min vlogbakker. Skal der bare? Hold da kæft, noget kluns. Og lige kan du rykke dig på skærmen. Vi skal sgu ikke filme. Brian, vi skal lige over og hente min gave til dig. Gave til mig, så Yes, ligger lige herovre. Fordi man kan ikke vlogge. Nej! Nej! Nej, hvor det ikke bare budskab. Nej! Ikke noget budskab. Nej! Ja! Underneath the Christmas tree, I just want you for my own. Oi! Come true. Facility, pot to left feet, them breathe by shot to get free, live that shit free, that shit never let
Det nemmeste, han nogensinde har gjort det. Kom nu! Could have been 30, could have been a G. Should've never snitched, why you take it to police? Started looking at you funny when you walking down the street, looking at you like food, trying to see where they can eat. Me, I'm like, well, I won't really with the game. You don't really want to actually behave. When I was on stage and the milli gets made. Hold da kæft, Lasse. I feel sorry for Skepta, they copy these flow, but they say that it's a new flow. Imitation don't flatter me, but it's cool though. Should've ever left the guy alone. Put them in the coffin, get them on a tombstone, yeah. Kom så! Immens Messi, encara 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 Messi. Viva a vacinação, viva a Portela, viva a Mangueira, viva o sonho do nosso quintal. Det ved jeg ikke. Viva a Cartola, viva a Mangueira, viva a Cubica do Mestre Nassau, viva a Portela, viva a Mangueira,